God dag alle sammen. Fire take, fordi jeg blev ved med at koks i det. Men yes, vi er i slutningen uge 4. Det betyder, at vi er en fjerdedel igennem cutten mod newcomers. Jeg tabte de der 500 gram fra sidste, præseringsupdate til den her. Dog havde jeg en, min laveste weigh-in på cutten, 71,8, en eller to dage før det her. Så jeg har været en lille smule længere nede end lige præcis den her dag, men sidste uge. Og igennem de her videoer har jeg altså skrevet, jeg kan sige, forskellen på dagen, jeg lavede min første præseringsupdate til ugen efter. For at holde lidt mere styr på det mig selv, så gør jeg det på en lidt anden måde. Der tager jeg gennemsnitsvægten fra den ene uge, og sammenligner med gennemsnitsvægten fra den anden uge. Det giver lidt mere, man kan sige, nuanceret billede på det, i stedet for at det bare er, det her har jeg tabt fra dag 1 til dag 7. Især hvis man har sat sig et x antal gram, x antal kilo om nå, inden for nogle uger, eller nogle dage, eller nogle måneder. For eksempel, jeg sagde til mig selv, cirka 500 gram om ugen, jeg har gerne prøvet at tabe. Hvorimod første uge tabte jeg mig 2,5 kilo. Det er måske nogen, der tænker, så har du tabt alt for hurtigt, eller? Ja, ja og nej, man mister en masse væske. Og hvis jeg sammenligner den første uges gennemsnitlige vægte, alle 7 dages vægt, divideret med 7, eller ganget sammen, plus sammen, undskyld, divideret med 7, med uge nummer 2, så havde jeg faktisk tabt de der 600-700 gram, hvilket passer noget bedre. Så det er sådan lidt en lidt mere præcis måde, man kan gøre det på, hvis man altså har sat sig et specielt mål. Og så sad jeg lige og kiggede min video tilbage, det plejer jeg at gøre lige efter, jeg har filmet den. Jeg synes, mine ben ser rigtig fine ud, den her, ud af, at I lige skal huske at spænde mit højre ben. Men ellers synes jeg, at den ser meget... Jeg ved ikke, om det er, fordi min fysik bare ikke passer den, eller det er mig, der ikke finder ud af at lave den. Det er det, vi snakker om front double bicep lige nu. Det er en posering, jeg har øvet mig rigtig, rigtig meget på. Mærkeligt nok, jeg ved ikke, men jeg synes det er klart den svageste, kan man sige, den weakeste, den største weak point posering jeg har, synes jeg. Udover måske min quarter turn, som jeg synes stille roligt bliver bedre og bedre, men som sagt, det er fordi jeg ikke rigtig har øvet mig på dem, siden jeg startede med at træne. Der har jeg dog med front double bicep, og det irriterer mig bare, at den ene posering sidder så dårligt i forhold til så mange af de andre. Men noget til her, mit bryst synes jeg popper meget godt. Det er ofte også noget, der er altså ret meget småt ud, når jeg bulker. Jeg laver en masse fedt lige under brystmusklen, så man kan sige, at det flader lidt ud sammen med mine mavemuskler, så det ikke popper lige så meget. Så når jeg kommer ned i fedtprocent, så er det ofte mit bryst er noget af det, der kommer til at se meget større ud. Ellers synes jeg, som sagt altid, den her ser fin ud. Især min quads, når jeg laver det der med at tage benet ud, der synes jeg, jeg har en masse detaljer, som jeg heller ikke har så meget, når jeg bulker. Så det er altid, det er sgu altid dejligt. Yes, most muscular. Jeg har næsten sagt til mig selv, at det bliver den første nu, for jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg nu ikke rigtig kan ramme den her posering mere. Men jeg synes, den anden, den sidder bare lidt mere. Jeg synes klart, jeg ser så bredere ud. Jeg synes, jeg får med mere flere detaljer i mine ben, og generelt det hele, der synes jeg, den ser bedre ud. Det samme egentlig, det vi snakkede om front double bicep, min back double bicep. Morten sagde godt nok, at man fik flere detaljer i ryggen, men nu har min ryg har aldrig rigtig været et strong point for mig generelt, ikke ned i lændeområdet. Nu kan det godt være, fordi det gjorde sig også lige her. Under den her posering, jeg fik ikke rigtig squeeze eller poppet min nederryg, hvilket er en dårlig ting, fordi som I så lige der, der var kun, man kan sige, muskler, der poppede op i toppen. Hvorimod det er lidt bedre til, når jeg laver min back lat spread, som vi kan se nede i bunden, der får jeg spændt lige der, og så giver den lidt mere noget pop, en lidt mere 3D effect, så man mangler en del på min back double bicep. Men det skal bare øves, og det er meget noget, jeg skal huske, når jeg står og laver selve posering. Så slutter som altid af med abs and thighs. Oblique sidder der fint, men abs begynder også at komme lidt mere frem, synes jeg. Især om morgenen, der synes jeg faktisk, at jeg ser okay, når vi snakker med apps. Men tak fordi I gad så med. Jeg håber, vi ses i næste uge. Ja, så og godt nytår. Nike boys for real, yeah. Helmet light for real, yeah. Dog worth the bill, yeah. Forrest Gump, yeah, run it up, yeah, Megatrunks, yeah, yeah. Off Wyman, you look fine.